Det er sgu en dejlig bil, det her. Ja. Mm. Jeg er så ude og køre i 210 igen. Det var jeg også med Orla i mandags. Jeg var efterhånden vant til at blive Mercedes-pilot. Den har ikke den der funky startspag, jeg kan huske, den anden havde. Den anden, den havde sådan røde og grønne lamper til at, til at vise, når startspagen var slået til, fordi så blinkede de der lamper. Blinker den grøn, hvis den var slået til, og, eller grøn, når den bilen var låst op, og rød, når den var låst i. Skal vi lige se. Og det der. Det, nej, det ser til hønnen, eller hvad? Og det der. Det er faktisk en dejlig bil. Tænker, vi tager samme tur som Tarpen. Ved at køre ud på landvejen og så ud, hvor den kan, hvor vi kan nå at køre lidt med den jo. Og den her, den er så snow mode, det her den anden ikke kan jeg huske. Jeg kan godt lide, når vi sidder så langt tilbage i den. Det lyder som en gammel lastvogn næsten. Der ligger sgu en nøgle i den også. Mm. En sort træ eller grønlig træ. Det er ikke sådan en brunlig lille. Hvorfor så er det sgu grønt? Hvis jeg havde kørekort, så tror jeg, at det er sådan, jeg skulle have. Ja. Jeg kan godt lige høre turbolader. Man kan godt høre, at det ikke er en SUV-model, som den anden, jeg kørte i. Ha, brunvisker. Skildpadskjold, ja. Jeg ved ikke, at jeg skal komme kørende på arbejde hver dag. Jeg kunne godt vende mig til sådan en her, som sagt, som jeg altid har sagt. Så jeg tror også, jeg kan. Her kommer en bil 204, som vi også har kørt i. Ja. Den, det er nærmest om, den, den har lidt, den har lidt mere lyd, den her, end den anden, mig og Roller kørte i. Har en mega fed lyd, den her, bare det er sådan vrum. Så lige om lidt, når vi kommer ud fra byen, så kan vi lige finde den, når jeg accelererer. Man kan jo også lidt mærke, at den er i bedre stand, den her, end den anden. Det føles som om, at jeg kunne huske den anden, der var styretøjet mega tungt, så det kunne være noget med savestyring og sådan, der var lidt bøvlet, men den er meget, meget let styretøj. Her er det kun med en finger, som tror, at bare jeg flippe helt ud over. Ja. Så det er meget lidt styret, som Mercedes de er kendt for at have i den her periode her. Klassiske horn Mercedes horn. Man kan bare godt mærke, at den har et godt bundtræk. Ja, man kan godt mærke, at den er lidt mindre, lidt mindre frem, så den, når, vi, når den bliver varm, så prøver den fat frem, så skal lige prøve at accelerere lidt hurtigt. Det kan man være lidt lige af nogle flybys af den, når vi kommer lidt ud. Den er varm igen. Og man kan godt mærke, at den blev mere frem end den anden, jeg har kørt i, den, end den, der bare hed en D. Vi hjælper virkelig med en turbolader at gøre det. Den skal man i hvert fald ikke køre sådan rolig i byen, men den er ikke til bykørsel. Er det en stor bil, ja? Eller til motorvejskørsel, eller landevejskørsel. Ja. Jeg tænker, når vi kommer forbi lige det hus der, så har jeg smidt mig sgu lige af, så hører jeg ud. Ja, vi kan lige køre lidt rundt der. Så bare lige forbi alle husene, så kan jeg lave et stort lave på Freie Meyers med. Nu vil jeg gerne prøve at høre den tomme gang bagefter. Så skal jeg prøve at gå rundt om bilen. Siger den bare. Det lyder også sådan en lastbil, selv når man slipper gassen i den. Kæft, den lyder godt, den her. Jeg skal bare holde ind på en rasteplads, hvor vi åbner alt, hvad den kan åbnes. Ja. Så får lige at se, hvad den der sidder sådan ser rigtig ud indeni. Der er faktisk god benplads i den. Ja, der er mega god plads i kabinen jo. Det er der jo sådan en stor Mercedes her jo.
Og nu kommer der det der, hvor vi kommer sammen. Ballerup, Nallerup. Kan for lyden fed, når man slipper gassen. Den virkelig godt lide den lyd, den har, når man slipper gassen. Wuuuuh, siger den bare. Det er det, man sidder så kendt for. Ja, jamen, der er store motorer, de er kendt for det. Skal vi lige prøve at lave flat acceleration. Med et spejl, skal lige helt stille, og så... Man kan godt lige høre tuben. Sådan der. Så har vi også haft nok sjov. Skal helst ikke blive knaldet, jo. Jeg skal ikke være ligesom ham der i Pretzen, der bare giver fuld los og kører med hovedet under armen på landvejen. Det, ham, sådan en skal jeg sgu ikke være ligesom. Kæft, den lyder godt. Kan jeg ikke sige det nok? Er det nok en af de dieselbiler, jeg faktisk har kørt, der lyder fedest? Indtil nu. Altså, normalt så er jeg ikke særlig vild med diesellyd, så er de der 4-cylinders diesel lige har fandme en fæsen lyd med sådan store 6- eller 8-cylinders diesel. Det går altså godt, gør den. Den går. Ja, men stedet til 6-cylinders diesel, de går mega fedt. Mega blød undervogn, altså uden at den er sådan vandseng-agtig. Ja. Jeg kan lige finde igen, når jeg accelererer mit instrument, mens jeg accelererer. Det er svært for mig. Ja. Jeg tror, jeg nok har fik det med på videoen, ja. Men hvis det er sort... Okay, jeg kan sætte dig af her. Ja, det passer meget fint. Lige efter stien, ja. Når du så kommer... Når du så kommer tilbage, jamen, så kan jeg lige gå... Skal lige gå og tage turen ind. Ja, så kan vi lige lave en brian og sådan noget. Eller nej, jeg kan gå rundt om den. Ja. Sådan lige. Pis. Jeg nægter at stoppe den video, og jeg kan bare forstå mig til at holde hold. Vi går ind på den der kurs, der var nogle mere med tusen.
lige holde dit kamera med, så lige får man tænkt på. Og jeg kan lige se vores vindpakke også. Så har du også fået nok med 210 for i dag. Jeg skal gå rundt om den også. Ja. Indvendigt foran bagved også. Så får jeg også til at kan se. Hvor er det, hvor vi kom fra? Det er bare lidt ødelagt af den der grimme med sølvgrå headunit, der er. Det kunne godt have valgt en, der passer lidt mere til, kan vi sige, farverne i bilen, altså ja, lidt mere til interiøret, altså sådan lidt mørkere headunit, der gerne egentlig i lidt god kvalitet og sådan. Det må gerne være en, der var sort eller grøn. Ja, eller den originale Baker Traffic Pro, som jeg har set nogle E-klasse, de kører med. Sådan der. Her ja, ved stille acceleration, der klarer den, det er også fint. Så er jeg bare kommet, ud i en 10'er. Ja, og jeg skal lige huske lyset, det jo. Ja. Ja, så er du også... så tænker jeg, så er du også glad i dag, vel? Ja. Det var dykket lidt i chitten. Er du klar til en rutsjebanetur igen? Ja. Jeg kan godt lide det spindbræt, den har ligesom helt tilbage til Mercedes fra... Ligesom i 202'eren med en kæmpemæssig speedometer og så omdrejningstæller sådan sidestillet. Ja. Altså omdrejningstæller nærmest, det er ikke det vigtigste i en normal bil. Det er meget godt, at de har sat den ud til side. Altså en meget traditionel Mercedes-instrument, hvor vil jeg sige, med den kæmpe speedometer der. Det synes jeg godt, at de andre bilfabrikker, når de laver biler, så synes jeg godt, at de kunne lære det på sådan en måde. Ja. Og det skal trække sig karakteristiske vildt beklædning. Ja, det kan faktisk rigtig godt lide til. Ja. Men også beklædning til dørstolperne, det er også i filt. Jeg er på mange biler, det er på min Peugeot, der er det jo ikke i filt, der er det bare plastik. Men på Mercedes'erne, der var det filt allerede der i 90'erne. Og så var det på de nye, dyre modeller. Jeg kan huske på S-klassen, der var selve stolpen og lofthimlen. Det var bare sige læder, kan jeg huske på S-klassen. På de to S-klasser, vi har kørt. Og folk, det er en stykke at lave. Ja, det er nok ikke det. Ja, det er lidt underligt. Og den har lidt nye klimaanlæg. Men jeg kan huske, den meget overlagt kørt. Den havde, det var den gamle model, så den havde det ligesom V202 med de to store runde knapper, man kunne justere, hvor man skulle blæse henne og sådan noget. Spændende, det er tydeligt. Ja. Og der røg jeg op på foråret. Ja, men... Undskyld. Ikke pille med det. Undskyld. Ej, jeg kunne godt have sådan en her. Jeg kunne også godt vende mig til sådan en bil her, det kunne jeg virkelig. Tænker jeg, at vi kan holde inde ved den der bolig noget der. Tænker jeg, så er der heller ikke nogen biler eller sådan, der forstyrrer os. Ja, jeg tænker, vi lige kan vi lige holde den. Jeg bare holde her. Kan du sagtens lige gå ind. Nu får jeg se, hvordan min kian ser ud indeni. Ja, og motorrummet der.
Ja, ja. Og her sidder gassen. Ikke kom på rødgaden. Der står jo en, som vi skal ikke elske, fordi om bagen, så kan du køre, hvordan den stod på omgang bagen. Det kan jeg godt nu. Ja, jeg lukker lige, så starter jeg med bare motor, hvis det er ordentligt. Ja, ja. Klunk. Nu har jeg fået se, hvordan sædesten ser ud rundt omkring i forskellige steder. Test vindradiusen. Rettet tudeslag. Det er som en gammel dieselbåd. Ja, som en gammel dieseltraktor. Ja, det lyder virkelig som en traktor, der kommer kørende. Ligesom min diesel, der jeg har som rødt. Det lyder sådan, men når man også har stået selv, så det lyder sådan klum, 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 klum. Og I spørger, hvorfor jeg kan prøve alle de der fede mods og maskiner fra, jamen sø, og jeg er der sø. Og hvis I spørger, hvorfor du kører mig ud og kører alle de fede biler, så kan du bare sige, at jeg har forbindelser, og jeg har en ven, der har forbindelser. Ja. Fordi så lyder det lidt finere, end det egentlig er. Jeg har en rigtig god ven. Han kan... Skal vi sige sidste tur til den anden vej, så kører vi tilbage til mekanikeren eller til forhandleren? Ja, jeg kender mig en ven, der kan give mig lidt skrejser en gang imellem og have en fed bintur. Jeg siger ikke, hvem det er. I må selv regne ham ud. Det var så ikke meningen, at jeg skulle få den til at fedt rundt. Så jeg har bare mine forbindelser en gang imellem. Nogle gange er jeg heldig, nogle gange er jeg uheldig. Når jeg er rigtig heldig sådan en gang, med sidder, der lyder som sådan en traktor. Mm. Ja, eller en M5'er, der skriger hest ved 9000 omdrejninger. Altså, det er jo det, nogle gange, så kan man få noget godt i posen, og andre gange, så kan man ikke få godter i posen. Så lige der jeg var... Det var vel alle mulige gamle videoer liggende. Ej, ikke engang ikke, det var fordi, at... Så må vi hjem til far og til din far og redigere jo. Jeg bliver simpelthen nødt til at lægge den samme ting i stor video. Nej, det er fordi, jeg tror, det er alt det der lyd på Facebook, det går den jo gemmer. Hvis jeg ender tænker med lyd, noget med lyd på. Ja. Og det fylder i helvede, så nu kan jeg jo optage 1 minut og 12 sekunder. Ellers er meget lækker bil, meget komfortabel bil faktisk. Det kører sgu godt sådan... Jeg kan særlig godt lide den her, for den ligger så godt i hånden. Ja, jeg tror så ikke engang det er original, den klub, det er gearklub, men... det var fint, hvis den faktisk havde lidt samme farve som resten af træet, det, så ville det faktisk passe meget godt. Jeg kan også godt lide den lys, men den passer ikke bare til det mørke her. Ja, det passer ikke til det lidt sorte træ her. Mahoni eller hvad det nu er, det skal forestille. Det skal så kun en knop med knald sort, eller... En sådan sort læder en.